skrald an. Hun har ikke engang taget anden spring endnu, så vi skal nok nå. Vi er jo ved, at vi kan være klar til at finde sådan en anden. Men skal du lige følge med? Ja. Ja, det er jo da ikke meningen, at man skal tage den her. Hun tager så forkert bane. Hvad laver hun? Men hun er ikke disket. Det er ikke den rigtige bane. Det kan ikke stå. Hun skal ikke op der. Hun er blevet disket. Nej, men der er der ingen, der fløjter. Hun har hun? Nå, okay. Jeg ved ikke, hvad hun laver. Ja, hun starter med at tage den forkert. Det er desværre lidt regner her. Hun er jo træt og tyk. Lidt tændt op. Ej, sign up! Du! Puh! Slap pige! Hvor er det, du bare får mig? Du skal have ro, du skal have smæk! Og vi fik det hele på video. Ej, så ja.